fik jeg i går sagt, at i dag der kom en træningsdagbog. Det gør der ikke. Vi har det kan I se. Vi har besøg fra Jylland, Kirstines søster og hendes kæreste er kommet over. Så der var ikke lige tid, kan man sige, til en tur. Så det bliver i morgen tidlig formiddag deromkring. Vi skal ud og løbe en lang tur. Jeg skal lige finde ud af, om det skal være sådan en Frederiksberg vejløb, og det er egentlig derfor, jeg laver den her video, om I kunne tænke jer at se. Det må næsten være den anden sidste episode af den serie. Jeg mener, vi er på 75 eller 85%, så spørgsmålet om jeg skal prøve at løbe det færdigt i morgen. Jeg er sådan lidt i tvivl, om det bare skal være en lang tur. Jeg har 24 km, men hop lige ned og skriv en kommentar om, jeg skal lave en, jeg tror faktisk det er 4. episode, eller måske 5. Jeg er lidt i tvivl, men hop lige ned og skriv en kommentar, fordi så ved jeg, om jeg bare skal lave en lang tur til et sted, vi ikke har set, eller lave den anden sidste serie af Frederiksberg vejløb. Det kunne også være rart at få fjerde færdiggjort den, kan man sige, så få løbet de 100%. Jeg tror, jeg vil være nummer 9 inde på City Strides, hvis jeg gennemfører nu her. Men hop lige ned og skriv en kommentar, og så ellers så ses vi i morgen. Hej.